er Simone. Aloha, og du ser med på min videoblog. Og så er der en pige, der har spurgt mig om, hvorfor at jeg er så fake. Og det er fordi, jeg har et fake klaver. Så har jeg en fake kuglepen. Og så har jeg min fake hund. Jeg har en fake næse. Så har jeg et plastikæbe. Og så er der også nogen, der har spurgt mig om, jeg kan, om jeg kan ramme min næse med min tunge. Eller omvendt. Hey, det er min næse, og den rammer min tunge. Det kører rundt i hovedet på mig lige nu. Og så er der en lille pige, der har spurgt mig, hvorfor jeg slår op med Arne. Ved du, hvem Arne er? Arne? Jeg kender ikke nogen Arne. Måske det er Arne Schwarzenegger? Hvad er mit yndlingsdyr? Mit yndlingsdyr er en enhjørning blandet med en ulv. Fordi det betyder en enhjørning med lang hår og med selvfølgelig skarpe tænder, som kan spise dit ansigt. Og så til slut, der spørger Timmy, hvornår jeg vil give ham noget mad. Og du får aldrig mad, Timmy. Du kommer til at leve alene. Ej, ja, du skal nok få noget mad, ikke, lille ven? Ja. Ja, jeg lover at give dig noget mad. Ja. We'll be right back.